Lige nu står jeg og maler isflager, fordi det er en meget vigtig del af denne her forestilling, som handler om en isbjørn og en snehare og en masse plastik og noget is. Jeg havde jo en fest, da jeg var med under Fjern og Rosen. Det var bare så sjovt at være med. Og jeg mødte jo rigtig mange mennesker, jeg kendte, som også var frivillige på projektet. Og så var det bare så sjovt at være sammen med så mange kreative, sjove, skøre, kunstneriske mennesker. Det er så sjovt lige pludselig at være en del af Svendborgs kulturliv. Det er sjov og latter og leg, og det kan jeg slet ikke få nok af lige nu.